Hvad er jo nuet og oplevelsen, der skal leves? Altså, så det er rum, tid og sted og de mennesker. Hvis du og jeg tog på Østersafari lige nu og her, gik ud i Limfjorden, og selvom du pissefrøs og forkølelsen, der var træls og alt det der. Men i det øjeblik, man tog sådan en af de helt store Limfjordsøster, så åbnede dem og spiste den lige der. Bang!